Hej YouTube. Her er vi ved at lave film om Free Mode Online. Som du kan se, så spiller vi med et par stykker, og det er på en PlayStation 3. Okay. Og så kan man for eksempel som våben op, der ligger rundt på gaden. Og nede på kortet, jeg tror jeg kan zoome lidt længere ind. Kan du måske se, så er sådan nogle mærkelige tegn. Og så kan du se derovre på det sorte med. Derovre, det sorte herovre, det er sådan et våben. Og de farve pletter derude. Jonas, har du selv for? Det er andre spillere. Så held og lykke med dem, der har det. Og online. Så. Nu prøver vi at vise jer vores nogen lægger. Vi er kun i level 2 indtil det der, men pyt skidt med det. Så det var sådan lidt af GTA V, men vi filmer lige lidt videre. Og hvis du for eksempel dytter et par gange, så nogen de forstår det, så hopper de på din bil, ind i bilen eller på din motorcykel. Det er ret cool. Det er opdaget, at der var en, der dyttede til mig, og så skulle jeg hoppe ind i bilen. Fordi man kan ikke skrive til hinanden, eller skal headset til at ringe. Så kan du ringe til ved at gå et piltast op, altså ind på den mobil, I har i spillet. Og så iPhone book. Og så kan I derinde se lidt. Nå, men jeg slukker den nu, så ses vi.